Er det mor, du har med i dag? Er hun gravid? Ikke sige det til hende, men hun er ret tyk. Kan du åbne munden og sige, ah! A56. Elon Musk's barn navn. A26. Han har sgu nogle fine tænder, han har. (55x) plus og minus 2 gange 2. Du har sgu nogle fine tænder, må man sige. Du skal lige åbne munden. Ja. Men fordi du har været så god, så må du få et stykke slik. Det er lige præcis det.